alle sammen, og velkommen til den her video på min kanal Cookieboy. Nu vil jeg jo nok sige, at I var mine dejlige cookies. Men det kommer I ikke til at være mere, fordi jeg lukker den her kanal, og det er der en grund til, og det er fordi, at jeg har opdaget, at der er en anden kanal, der har sådan 400.000 subscribers, der hedder præcis det samme. Så det er lidt svært for mig at få mine videoer ud til jer, og sådan så I kan finde den. Og hvis det var mig, så ville jeg jo være rimelig irriteret over det. Så det tror jeg også I er. Og så derfor åbner jeg en ny kanal, der hedder Creo. Og der er måske nogen, der lige har opdaget, at der ligger noget lige deroppe. Kan I gætte, hvad det er? Eller kan I gætte, hvad det er? I ved nok, hvad det er. Det er et webcam. Oh ja, det har jeg fået. Og hvis der er nogen, der har gode ører, dem der sidder lige der, det var cringe. Der. Cringe. Ja, men hvis der er nogen, der har gode ører, så vil de måske kunne høre, at audioen, altså lyden, er blevet lidt bedre. Fordi at jeg har simpelthen fået en ny mikrofon, og det er en Blue Yeti. Og det har jeg gjort, fordi at jeg vil gerne have god kvalitet på mine videoer. Og så er der sikkert nogen, der bare sidder og siger i kommentarerne, er total hater. Man kan ikke høre en skid. Dit webcam er åndssvagt. Og det er det, fordi du ser åndssvagt ud. Og hvis du bare skal sidde og hate på min kanal. Smut pomfrit. Det gider vi ikke se på, vel? Så det var bare den lille opdatering, jeg havde til jer. Men det var det.